grin og spørgsmål var der rigeligt i dag, da Rasmus Fyrts og Jakob Blåbjerg besøgte Kildehuset i Nørre Sundby. Kildehuset er et klubhus for borgere med en psykisk lidelse eller særlig psykisk sårbarhed, og i dette forår er de modtagere af hele Nordjyllands håndsrækning. Det synes jeg er rigtig, rigtig fedt. OB er jo meget mere end bare en fodboldklub. Jeg synes, det er helt fantastisk, at hele Nordjyllands håndsrækning er et initiativ, som er skabt netop til at støtte sådan nogle foreninger som den her. De to OB-profiler startede besøget med en rundvisning i klubhuset. Det er et super, super fint hus. Det har jo ligget her i 25 år, så det er jo ikke et nyt hus, men det er et fantastisk koncept og et skønt sammenhold, de har herude. Både den måde, som de har fået hverdagen til at skulle hænge sammen for medlemmerne herude, men også bare det, at det er et samlingssted for rigtig mange mennesker, og det er et fantastisk sted. Efter rundvisningen stod den på en fortælling om spillernes hverdag. Jamen, jeg synes, det er dejligt. Det er noget, jeg glæder mig til. Jeg synes, det er dejligt at høre om deres, hvordan de spiser sådan noget, og træner og høre om deres familieliv. Det er noget, jeg ser frem til. Også det der med at komme tæt på dem. Det er helt specielt. Jamen, jeg tror, det giver rigtig meget, fordi den der måde, som vi hørte Blåbjerg og Wirtz snakke om, hvordan de takler udfordringer på alle mulige måder, både omkring at præstere, omkring at være ude for pres, og måske også på andre måder sociale udfordringer. Det var faktisk muligt at overføre for alle os andre, synes jeg, både medlemmer og medarbejdere. Så det var ikke kun fodboldfansen, der fik noget ud af dagen? Det har faktisk også været en kæmpe inspiration for alle dem, der ikke normalt interesserer sig for fodbolden. Samtidig så synes vi jo, det bare er fantastisk, at når vi laver sådan et arrangement, så giver det en opmærksomhed især for os, fordi at vi får en omtale af huset, som er meget værdifuld. Så det har været 3 gange win i dag. Omtalen, der følger med hele Nordjyllands håndstrækning, skal gerne tiltrække flere af især unge til Kildehuset. Og de har i hvert fald ikke noget at være bange for. Det er nogle skønne mennesker. Det er helt sikkert et godt sted også for dem her at være. Både det, at de kan være sammen med hinanden og komme ud og få en hverdag til at gå herude. Så det er super godt. Efter præsentationen var der også mulighed for at få en snak med spillerne og få alt OB-grad signeret. Jamen, jeg fik jo nogle autografer. Så jeg samlede alle de der OB, jeg havde. Også bøger, og så trøjer, og så få en autograf. Det er det, der er helt specielt. Hvis det er nogle fodboldspillere, der følger, så er det altid specielt. Og det er noget, der man berører dig at få en autograf af. Spiller man har følt igennem lang tid. Tusind tak for i dag. Velkommen tilbage. Og Dan, valget er dit. Jeg nubber bredbånd til en halv hund. Hvilken bredbåndshastighed dækker de fleste danskers behov? Torkild? Det er ikke det rigtige svar, Jan. Torkild er ikke nogen bredbåndshastighed. Har Dan måske et bud? 50 megabit. Tommel op! Helt rigtigt. Og lige nu kan du få 50 megabit Stofa bredbånd for kun 50 kroner om måneden i 3 måneder. Inklusiv trådløs router. Se mere på stofa.dk.